Universet bliver til. The Big Bang, også kendt som det store brag, er en teori om universets dannelse, som startede for 13,7 milliarder år siden. Dengang var der ikke andet end en lille klump varm energisuppe, og rundt om var der ingenting. I forhold til i dag er der sket hastige forandringer. Man vil aldrig kunne finde ud af, hvad der var før The Big Bang, eller hvad der satte det i gang. Grundstoffer og stjerner. De lette grundstoffer, hydrogen, helium, lithium, beryllium og bor, for de grundstoffer, der blev dannet 1-10 minutter efter universets begyndelse, og de grundstoffer samlede sig til de første stjerner. Solsystemet. Solen er dannet af en stor sky af gas og stjernestøv, der begyndte at trække sig sammen. Solen kan man kalde midtpunkt af universet og blev dannet for ca. 4,56 milliarder år siden. Jorden. Jorden blev dannet for ca. 2 millioner år senere af kosmisk støv, og det er den eneste planet med pladetektonik. Jordens overordnede sfære. Jorden har 4 forskellige sfærer: atmosfæren, litosfæren, hydrosfæren og biosfæren. Atmosfæren er et luftlag, der strækker sig 500 km ud i rummet. Atmosfæren er medskyld i, at mennesker og dyr kan leve på jorden. Litosfæren udgøres af jordskorper og bjergarter, altså sten. Det vil sige, at i forhold til atmosfæren er litosfæren fysisk, og det er det fysiske fundament for biosfæren og hydrosfæren. Hydrosfæren er betegnelsen for alt vand på jorden. Uden vand vil der ikke være liv på jorden. Vandet nedbryder og flytter bjergarter og mineraler fra litosfæren, det vil sige det fysiske. De fleste bjergarter dannes på bunden af have, søer og floder. En meget stor del af jordens biosfære lever i hydrosfæren. Biosfæren består af alt levende, både bakterier, planter og dyr. Livet findes overalt i de 3 andre sfærer. De 3 andre sfærer kan man se som steder, hvor dyr lever. Atmosfæren, det er der, hvor fugle og andre organismer er i luften. Litosfæren, organismer, bakterier og bjergarter i bjerge og i klipper. Hydrosfæren, det er nede i vandet, hvor der er fisk, hvaler, hajer osv. Det vil sige, at de 3 første sfærer, atmosfæren, litosfæren og hydrosfæren, er betegnelsen for steder, hvor der er liv, og biosfæren er betegnelsen for der kan leve i de 3 andre sfærer. Jordens indre. Jorden er stort set kugleformet. Hvis man bevæger sig lodret ned, er der ca. 6.371 km i den gennemsnitlige dybde. Jordens indre består af forskellige lag af forskellige materialer. Indre kerne. Man mener, at jordens indre kerne er fast materiale, som består af jern og nikkel. Forskerne har beregnet, at jordens diameter er ca. 2.342 km og 5.400 grader varmt. Ydre kerne. Modsat af den indre kerne består ydre kerne af en flydende masse, som også er jern og nikkel. Den flydende ydre kerne størkner langsomt, så den faste indre kerne vokser langsomt. Ydre kernen har en temperatur på omkring 4.000 grader. Kappen. Den består af forskellige bjergarter. Temperaturen bliver gradvist lavere op igennem kappen fra 3.700 grader i bunden til 500 grader i toppen. Jordskorpen er det yderste og tynde lag, man kan se. Det er her, vi mennesker lever og går rundt. Jordskorpen består af de letteste bjergarter med den laveste massefylde.